vores bibelstudium i salmerne til sabbaten den 10. februar citerer som indledning fra salme 12. Det er en vidunderlig salme, og den vil det være en god idé at have læst igennem i sin helhed, når vi samles om sabbat med vores gruppe. Det centrale vers udtrykker et ord fra Gud, fordi de hjælpeløse undertrykkes og de fattige stønner, rejser jeg mig nu, siger Herren, og bringer redning til de forfulgte. Hvis du ser på opbygningen af salmen, og det kan du gøre på adventistkirken.dk under bibelstudium og ressourcer, der vil du kunne finde salmens opbygning og nogle skriftlige kommentarer til den. Når du ser på den, vil du opdage, at dette vers lige præcis er det midterste og det centrale vers i selve salmen. Og det udtrykker Guds ord, og salmen handler om, at Guds ord kan vi stole på i modsætning til menneskers ord. Og midt i dette udsagn, så har vi vendingen, jeg rejser mig. Det er vigtigt, at Gud rejser sig i salmernes bog for de hjælpeløse. Og det er måske værd at bemærke, at der ikke nødvendigvis siges for de troende, selvom de nok ofte regnes for det, men Gud rejser sig for de hjælpeløse. Og noget af pointen er, at han forventer, at de mennesker, som har ledet af ansvar i samfundet, at de er der ligesom Gud for de hjælpeløse, og kendskæringen er historisk, socialt på den tid, ofte siden, at sådan er det ikke. Når man derfor skal have lektien med, eller studiet med en gruppe i kirken, og det drejer sig om salmerne, så er det allerførst nok vigtigt at se på selve udtrykket. Der er en række tekster i salmernes bog, som bruger vendingen rejs dig. Det kan være rejs dig Gud, eller rejs dig Herre, og nogle få steder er det kun rejs dig. Jeg har selv samlet mig en liste, og det kan du gøre ved at gå ind på Bibelselskabets side og have Bibelen klar på internettet, og så søge, og der kan du finde salme 3, 8, salme 7, 7, 10, 12 osv. Jeg vil ikke gøre alt arbejdet for dig, men det er et gennemgående motiv. I bønderne til Gud siges der, rejs dig. Og her salme 112, så fortæller Gud altså, at han gør det. Men når du så læser det udtryk igennem og finder det, så vil du opdage, at det i reglen er knyttet til et krigsbillede. Når Gud rejser sig, så er det som kriger. Motivet er den guddommelige kriger. Og her vil du sikkert kunne få nogle bemærkninger, fordi det er jo ikke noget, vi så godt kan lide det her med krig. Og så nogle få bemærkninger, som måske kan hjælpe til at forstå det. Allerførst, vi må se temaet med krig, også i lyset af det, vi kalder teokratiet, som Gud havde oprettet med Israel i det gamle testamente, men som forsvinder, som ikke er Guds plan længere. Og teokratiet, Guds stat, var under konstante angreb fra djævelske magter, og der måtte Gud hjælpe dem som en kriger. De måtte forsvare sig. Det er værd at huske, når man læser disse tekster. Men dernæst skal vi også huske, salmens bog skrev de poesi. Og det, at der er et militært billede, er ikke nødvendigvis et forsvar for krig og blod og vold. Vi skal huske, at det militære billede når et klimaks i Åbenbaringens bog, hvor Jesus fremstilles som den vældige kriger, nemlig et slagtet lam, som de alle sammen er bange for i kapitel 5 og 6. Så krigsbilledet skal tages med den modifikation. Vi skal altså anvende et sådan billede i lyset af hele Bibelen, i lyset af Kristus. Og huske, at salmernes brug af krigsbilledet er også et udtryk for, hvad mennesker har følt, og ikke nødvendigvis den måde, Gud ville have sagt det på ideelt. En af mine kæpheste, hvis du har hørt nogle af de andre indslag med idéer til salmerne, er, at vi skal altid
Når vi samles i en gruppe og læser salmerne, så skal vi altid have læst mindst én salme igennem i sin helhed. Og sommetider er der tid til flere. Det giver os anledning til at tale om, hvad det kan betyde for os i dag. Men først lad os lytte til Guds ord. Hvilke salmer kunne det så være? Og jeg har fundet 5 frem, som jeg synes er gode forslag. Salme 12, salme 3, salme 17 og salme 82. I alle disse salmer, det var 4, og så har jeg også salme 10. Salme 10 har jeg endnu ikke lavet nogen ekstra kommentar til, som du kan finde på nettet. Det kan du ved de andre, jeg nævnte, salme 3, 12, 17 og 82. I alle disse salmer finder du vendingen, rejs dig, eller, som de har læst, at Gud siger, jeg rejser mig. Så det understreger temaet. I salme 82 er det så i særlig grad knyttet til de mennesker på jorden, der har fået guddommelig myndighed. Det vil sige, som har fået lederansvar, som derfor kan kaldes guder, de er som guder, og som ikke er gode til at leve op til det, og ikke tager sig af de fattige og de hjælpeløse, sådan som de skal. Det finder vi specielt også i salme 82. Jeg håber, du får meget ud af studiet. Disse forholdsvis korte salmer, som der også er hjælp til med materiale, er let at læse og forstå, og rig på indhold. Læs dem sammen. Glæd jer over løfterne. Glæd jer over lærdommen. Og forstå dem i lyset af den guddommelige kriger, det blødende lam, Jesus Kristus.